per person i USA har 125 liter i Danmark. Men kun 7 liter i Burkina Faso. Det er mærkeligt, når vandmængden den er konstant. Koster mange penge både i Danmark og Sydafrika. Oh yeah. Det er direkte vandforbrug, når jeg børster mine tænder. Når jeg vasker op og vasker mine hænder. Vi skjuler vores vandforbrug i industri og gødning. Også opvaskemaskine og køleskab. 81% af kloden er dækket af vand, men kun 2,5% af ferskvand. Det er derfor vi kalder det for vores blå guld. Vandet det fordamper fra havet. Der sker fortætning i skyerne. Vandet falder samlet ved over havet. Det kaldes det korte kredsløb. Vandet det fordamper fra havet. Vinden blæser skyer ind over land. Vandet falder samlet ved over land. Det kaldes det lange kredsløb. Der er mest ned ved over Vestjylland. Vesterhavet blæser alle skyer mod land. Skyerne møder modstand over land og for tæt. Der kondenserer og skaber nedbør. Nedbør siver ned gennem sandet jord. Derfor er grundvandsdannelsen meget stor. Vi har en rigtig dårlig vandrensende evne. Oh yeah. Nedbør siver langsomt ned gennem det jord. Derfor er der mindre grundvandsdannelse. Jorden har naturlig vandrensende evne. Det giver meget renere grundvand. Jordvandszonen er den umættede zone. Grundvandszonen er den mættede zone. Grundvandsspejlet er overfladen af grundvandet. Vandet transporteres i kredsløbet af mange forskellige veje. Fordampning fra jordoverfladen kaldes evakuation. Fordampning fra planter og dyr kaldes for transpiration. Med sivning til grundvandet og så afstrømning til havet. Nedbør lige med fordampning plus afstrømning plus ændring i grundvandsmængden. Det er en formel for hvad der sker med nedbør efter den falder ned. De store vandforbrug gør, at grundvandsspejlet falder. Det faldet cirka 10 minutter de sidste 100 år. Og strikkevandsreserver er ikke ubegrænset, så vi må skærpe kontrollen. De ilter vandet på de store vandværker. De leder vandet ned over en iltningstrappe. De fjerner ting som jern og rødt opgør, så vi ikke bliver syge. Nu burde I vide lidt mere om vand. Vand er en vigtig ressource. Vi lever på den blå planet. Vi skal tænke på, hvad vi gør.